Hej derude. Goddag! Det er mig, der starter med at sige hej. Hej derude. Vi gentager ikke det her igen, fordi jeg er sindssygt træt af, at jeg altid gentager det her. Du skal ikke være sur. Nu stopper du det der, og lader mig tale, eller jeg dækker dit ansigt til med blå. Nå, men ja, jeg vil lave noget makeup på Samantha her, der hedder Snuskebasse mellemrum mig. Som vi nok vi lægger denne video ind på. Og jeg hedder Lille Mig Lulu med mellemrum mellem mig og Lulu. Nej, ikke mig, undskyld. Nå, lad os bare gå i gang, for jeg snakker for meget. Kom Samantha, tag dine briller af. Du forvirrer mig. Ja, tag dine briller af. Tag dem selv af. Hvad er det her? Det er flydende eyeliner. Look at me. Luk øjnene. Luk øjnene, eller du får det her i øjnene. Godt, lad os så være med at skrive alt det, der sker igen. Er du ikke? Ja, det er det. Samantha, stop så! Ja, kom nu. Nu er jeg færdig med at bruge denne farve. Jeg kan ikke finde låget. Ved du, hvor låget er? Det ligger på gulvet. Okay, det var ikke så godt. Du skal ikke løfte det nu! Åh, er de der? I am angry! No. Nu skal jeg finde. Nu. Okay. Nu skal jeg bruge denne, og kun den. Nej, jeg bruger den sort. Hvad er det? Det er skam lipgloss. Look ned på to eyes. Godt, så er jeg færdig med øjnene. Eller nej, ikke helt. Sorry, at jeg løg. Så putter vi en sådan lidt tynddags mascara på med den her kuglebørste her. Hvor er mascaraen fra, man vil sige? Den fik jeg faktisk et blad i Olivia. Jeg ved, det er billigt, men den er faktisk købt. Luk. Nu kan I se det. Nej, ved du du kan hvad? ikke se det. Du har stadig den der streg der. Oh. Lad mig være sådan af dit ansigt. Kan I se mit øje? Jamen, jeg kan... Ja, det kan man ikke, fordi der er meget lys. Nej, men så fjern det der lys der. Okay, det kan man slet ikke. Bare der. Men det er blåt med sådan tynd hvid kant af eyeliner. Som en slags eyeliner, bare hvid. Ja, og så bare med skam. Med øjenstykke, og så noget. Nu skal jeg lige være din babysitter. Babysitteren er færdig. Du har lidt åben øjne. Goodie. Sådan, det var makeup. Den endelig ventede første video fra Snuskebasse mig. Mellemrum, nej. Ja, det hun sagde. Det vil stå hernede direkte, vores navne. Det vil stå sort på hvidt. Ja, sig farvel. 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 Nej, du må være den første, der siger farvel. Okay, farvel. Farvel. Farvel.